Velkommen til. Dejligt at se, at der er kommet så mange her i dag. Her i oktober måned, der er det jo kunstneren Lene Hassi Vilslev, der skal udstille her i Kunsthal Varde. Og Lenes værker, de centrerer sig omkring menneskekroppen og omkring naturen. Og det jeg faldt for ved Lenes værker, det er den her, altså jeg fik den her fornemmelse af bevægelse, der er fanget i et øjebliksbillede. Og det synes jeg, at man som beskuer bliver nysgerrig og gerne vil høre lidt om teknikken, om baggrunden bag værkerne. Lenes smukke værker, det er jo ikke det eneste, vi skal nyde her i dag. Vi har også fået fornemt besøg af Malmø, som Lene har inviteret. Og Malmø består af Maria Malmø og Asger Jacobsen. Og de er kommet helt fra Aarhus for at spille for os her i dag. Og det er noget, jeg personligt har glædet mig meget til. Og så vil jeg egentlig bare slutte af med at erklære udstillingen for åben og ønske jer en rigtig god fornøjelse, både med selve udstillingen, men også med det musik, vi skal høre her lige om lidt. Så vil jeg give ordet videre til dig, Lene. Maria og Asger har lavet den her EP, det er sådan, den hedder, ikke også? Ja. Inden de lavede den her, der spurgte Maria og Asger mig, om de godt må få lov at bruge et maleri af mine til deres cover. Og det sagde jeg ja til, fordi jeg kan vældig godt lide deres musik, og jeg synes, det passer så fint til mine billeder. Det har de så fået inkorporeret her, og det er så Marias ansigt og mit billede koblet sammen. Og det er blevet så smukt, synes jeg. Så er jeg meget optaget af lige i øjeblikket at arbejde med kvindekroppen. Og jeg har heldigvis en dygtig krokimodel, som jeg kan få lov at bruge i mine malerier. Og det kan I se 2 eksempler på, hvor jeg har brugt hende ned omkring bordet, hvor I kan drikke lidt og få lidt at spise og sådan noget. Lidt snacks. Mine motiver er jo meget præget af, at jeg arbejder med tyngdekraft og med kastet, som jo også ligesom har den der fysik, som tyngdekraften giver. Så det er meget ofte naturmotiver, der kommer ud af det. Jeg ved ikke, om jeg skal sige så meget mere. Jo, der er lige bag ved dig, Anna, hvis du vil. Der er faktisk et, hvor jeg har arbejdet med figurer. Og bag ved Heine er der også et. Og så vil jeg bare byde jer rigtig hjertelig velkommen. Jeg er så glad for, at I vil komme. Det er bare det helt rigtige musik til mine billeder.
piece of me was left with you, and I don't know how you could. When I saw you die, a piece of me was left with you, and I don't know how you could leave me as wild horses. They run wild, and they should make you feel like the child you are. And wild horses like you and I, we should always run wild. I don't know which way to go, so I close my eyes and let it flow. I don't know which way to go, so I close my eyes and let it flow. Let it all out, let it all out in the air. Let it all